Okay, første elev er Christian Andersen. Luna Bilkraus. Der er ikke noget klart. Laura Mose Blomgren. Emma Kavrak. Vi skal nok gå lidt. Ejla Højbe-Kemnitz. Melanie Friborg Ildsø Christensen. Victor Peder Jakobsen. Ida Sofie Bisgaard Jakobsen. Gustav Sommer Kanstrup. Rebecca Korfitz Knudsen. Ja, det var hende, der gav, men det så I jo ikke. Jesper Dag Christensen. Katrine Strøm Christensen. Tristan Victor Lassen. Thor Damgaard Martinsen. Kåre Paustian. Mia Tripler Pedersen. Anna Bak Pedersen. Petersen. Anna Bak Petersen. Sig det rigtigt. Alexander Lauridsen Pirkholm. Nikolaj Højkjær. Og Martin Wagner. Når Martin lige har fundet på plads, så synes jeg, at vi skal give 3. genhold. Sådan, så er tredje gang. Og Nicolas, du ved godt, du skal lave sådan en lille æresrunde her, så jeg siger, Nicolas tager Appelgaard. Lise Christensen. Tilde Kruse, Tommy Damgaard. Alba Palancas García. Nana Torø Iversen. Cecilie Josefine Jensen. Sara Karen Josefsen. Sofie Gylden Hormann Koldby. Johanne Margon Christensen. Danny Petra Krog. Karoline Bøgeskov Larsen. Emilie Melgaard Lauridsen.
Sebastian Lunde Mortensen. Freja Marie Olesen. Emil Bank Pedersen. Tena Hamborg Pommer. Jesper Kjær Poulsgaard. Alberte Kryb Reikjær. Mikkel Rønholm Nielsen. Ja, det glemte jeg at sige, dengang jeg nævnte karrieremuligheder. Man kan også ind på catwalken i Milano. Emily Prinsing-Tiers. Emma Kok Thomsen. Stine Victoria Thomsen. Og Emma Weisse. Og så venter lige på, at Emma finder på plads. Og så giver vi altså den tredje vinder. Johannes Erdmann Andresen. Ingo Maria Lepbeiter. Anna Carolina Pereira da Silva. Ja, var det, der fik ikke i øjne på noget. Johan Bakkestrøm Herhøj Gade. Marinella Trankær Gudmann. Laura Kirstine Hallo. Emma Sofie Hedegaard. Bertil Brink Johansen. Ja. Thomas Dines Nøring Kjeldstrup. Karoline Kofod Kopp. Emil Søndergaard Lauritsen. Freja Lindegård. Emma Lørup Mogensen. Asger Østergaard Mortensen. Han er i hvert fald cool. Celine Glenhammer Nedergaard. Amalie Friis Nielsen. Elisabeth Rix Nørgaard. Monika Tipratok Olesen. Karoline Pedersen Fredsgaard. Asbjørn Milton Rasmussen.
Camilla Damprauge. Esben Skov Ravn. Katrine Ramsgaard Skibsted. Emma Wolf Skole. Isabella Ebe Skovhus. Og Sofie Bentin Schmidt. Og når Sofie Schmidt er kommet tilbage på sin plads, så giver vi tredje sin hånd. Sådan. Maria Aarup. Ja. Når hun fik to der, sådan er der nogen, der er så heldig. Frederik Husted Holmgaard Bak. Ida Ries Tulstrup Borup. Det skal hurtigt overstås, så sådan er det. Annemette Lyne Christensen. Karen Borg Christensen. Lene Hanefeldt Bækdal Clausen. Rikke Clausen. Stine Hanefeldt Bækdal Clausen. Meget moderne kompetence. Johanne Dahl. Tillykke. Tobias Eggersgaard Gylden. Tillykke. Ja. Signe Winther Hansen. Tillykke. Katrine Kirkeby Klokker. Tillykke. Jeppe Tøresen Korsholm. Tillykke. Filippa Karkov Christiansen. Leonor Janine Pugflod Lamar. Mathilde Mary Lauridsen. Pauline Cecilie Lauridsen. Magnus Koldborg Lind. Anne Ron Mikkelsen. Thomas Lindskov Nauer. Mads Kirkegaard Nielsen. Marie Breinholt Nielsen. Oliver Børsting Rauf. Christina Sandgrav. Nana Stenerup. Emilie Lundby Susgaard. Albert Bækdal Tvistholm. Anders Søgaard Vesterbæk.
sin stil. Og Mia Maja Vestervig. Når Vestervig er på plads, så kan vi træde ind her. Så blev den her tale først færdig natten, inden den skulle være det. Så. Nå, nu står vi her. Vi har klaret gymnasietiden og har fortjent den her smukke røde hue. Men det har ikke været nemt. Efter at have været kommet igennem grundforløbet med relativt få arrangementer og ingen fester, så blev vi sendt hjem til en hverdag i kedelig selvisolation. Første G var det år, hvor vi havde brug for at lære hinanden at kende. I stedet var det ikke nogen, der gør det for os. Det var op til os selv. Men vi gjorde det. At vi sidder her er beviset på, at det lykkedes. Hvis coronaen har lært os én ting, så er det, at afsavnet er hårdt, men gensynsglæden er større. Nu har vi klaret selvisolation og SRB, og vi har fået vores studenterbevis. I løbet af vores gymnasietid blev vi mere og mere tilpasse ved at gå her på gymnasiet. Men omvendt så virkede det som om, at verden blev mere usikker. Det er ikke underligt, at mange gymnasieelever i dag føler sig mere pressede end tidligere tiders gymnasieelever. For mig at se er en af de største paradokser i vores ungdom, at der er så mange, der er travlt med at fremstille os som dovne, TikTok-afhængige og møgforkælede. Men samtidig lader det til, at det er os, der skal løse alle verdens problemer. Så vi er mindre kvalificerede, åbenbart, end dem, der var før os. Og alligevel skal vi løse de problemer, som de ikke kunne. Og jeg er med på, at de udfordringer, vi står for, er store. Uanset om det er pres fra kinesere, kunstig intelligens, klimakriser eller krigsløsende russere. Men vi skal nok komme igennem dem. For løsningen findes gennem sammenholdet og fællesskabet. Og hvis der er noget, vi har lært på gymnasiet, så er det værdien af netop de to ting.
For gymnasiet, det er mere end bare at stå op tidligt om morgenen og tage bussen hver dag. Det er mere end de 213 dansklektioner, der står i pensum. Det handler om andet end at lære Bourdieus kapitaler, retningsvektorer, basalstopskiftet og Shakespeare. I gymnasiet har vi lært at hjælpe hinanden, og måske endnu vigtigere har vi lært at ture bede om hjælp. Vi har lært, hvordan vi håndterer problemer, der ikke kan løses første gang. Og vi har lært, at det ofte er vigtigst, at noget er færdigt, end at det er perfekt. Så på trods af alt det, vi har lært, er der alligevel nogle stemmer i uddannelsesdebatten, der har travlt med at skære alle landets gymnasieelever over én kamp. Men jeg vil våge den påstand, at der er forskel på at gå på et stort gymnasium og så gå her. Andre store gymnasier, de kan tilbyde græsk og bioteknologi på A-niveau. De kan tilbyde deltagelse i akademisk 10-kamp, og de kan tilbyde 3 ugers studierejse til USA. Det kan vi ikke, men vi kan tilbyde noget vigtigere. Vi kan tilbyde et stærkt fællesskab. Vi kender alle hinanden, og vi har opbygget en relation til hinanden. Så vi kender alle til Mortens kærlighed for shorts. Vi kender til Casey, der kommer en time for sent. En hypnotisør med en usædvanlig stor diller og Maretes cookies. Samtidig så er gymnasiet også præget af en stor grad af frivillighed. Både eleverne i udvalgene og lærerne, der står for at engagere studieture, musical og andet. Skolen har lært os, at når man giver noget af sig selv til fællesskabet, så får man mere tilbage. En gang imellem, så spekulerer jeg over, at hvis min nationalitet havde været ukrainsk, så havde jeg ikke stået her med en studenterhue, men med en militærhjelm. Jeg har ikke stået med et eksamensbevis, men med en AK-47. Men betyder det så, at vi skal spare på champagnen og konfettien? Nej, det skal vi ikke. Vi skal feste og sprede så meget glæde som overhovedet muligt. Gymnasiet har gennem fagene, udviklingsstudenter og studieture givet os et udsyn til verden. Så lad os bruge det udsyn og inspirere andre, så de kan føle den glæde, vi føler nu her. For jeg tror fuldt og fast på, at når vi engang om mange år kigger tilbage på de her år, så er det ikke fransktimerne fra 2 til 4, vi husker, men det er det fællesskab og det udsyn, vi har fået i gymnasiet. Ja, nu er vores gymnasietid som bekendt slut, og vi står alle ved en skillevej i livet. Vi skal ikke hjem, vi skal videre. Men hvor skal vi hen? Mange af os holder sabbatår, andre læser videre. Men uanset hvad man har lyst til, så kan fremtiden virke enormt usikker. Måske har man styr på et arbejde, en højskole, en destination eller et drømmestudie, man vil ind på. Men selv der er det alligevel en masse usikkerhed forbundet. Men det er måske, hvad der gør os menneskeligt, den her usikkerhed. Vi er ikke perfekte, og vi behøver ikke at være det. Vi skal nok finde vej i livet alligevel. Og så til jer forældre. Giv jeres unge mennesker lov til at definere deres fremtid i deres tempo. Hjælp os, hvis vi farer vild, og ellers så må I sætte ind på bagsædet og nyde turen. Jeg vil slutte med en opfordring til os alle. Lad os huske og anerkende hinanden. Det betyder noget, at lige præcis du har gået her. Både for dig selv, men især også for andre. Hver en af os har været med til at gøre gymnasietiden til noget helt særligt for en masse andre. På måder, vi slet ikke tænker på. Nogle gange er et smil, et knus eller en sjov bemærkning nok til at få en ven gennem en hård dag. Jeg vil slutte med et citat fra min yndlingsfilm, Det er herligt at leve. Strange, isn't it? Each man's life touches so many others. Det betyder noget, at vi er gået her, og at vores liv har berørt så mange andre, både elever, lærere og personale. Og til sidst vil jeg sige tusind tak til lærerne, ledelsen og personalet for at gøre vores gymnasietid helt uforglemmelig. Det var det.